Altså, min oplevelse af kampen i dag er meget blandet, vil jeg sige. Altså, jeg synes jo, at både selv i første halvleg, hvor vi ikke er tilfredse med spillet, og vi er heller ikke tilfredse med energien i kampen som sådan, så er der stadigvæk momenter, som vi er godt tilfredse med, og hvor vi også får skabt nogle chancer og spiller rundt osv. Og i anden halvleg synes jeg, der kommer vi med den intensitet og den energi, også i vores pres, som vi skal, og vi får også skabt nok chancer og kunne have snuppet dem alle tre i dag. Jeg er godt tilfreds med udtrykket i anden halvleg. Også at, hvor vi får trykket på, og hvor vi bare genvender. Altså, det er jo ikke en fin sommerbane, vi spiller på heller. Så det er egentlig lidt svære vilkår for at spille fodbold. I hvert fald, hvis vi gerne vil spille langs jorden. Men det synes jeg egentlig, det håndterer vi ganske fint.